12,3 milliarder. Det er beløbet, som skat ikke kan redegøre for. Vi besøgte skats maskinrum for at få svar. Jamen her, der kører det helt meget fint, altså skattemaskinen kører, og pengene løber igennem. Michael, hvad er det der? Altså det er skatteborgernes penge, vi arbejder med. Du kan ikke bare lade ligge og sjusk på gulvet ned i maskinen. Hvad sker der med pengene, når I sender dem videre? Jamen der er et hul nede for enden af maskinen, de ryger ned i, og så ved jeg faktisk ikke, hvor de ender henne. Altså det er ikke mit ansvarsområde. Tommy og Michael har været ansat hos skat i henholdsvis 15 og 4 år. Pengene? Den ved jeg sgu ikke, hvor man lige ryger hen. Jeg er ansat til at holde hjulene i gang, og så ellers bare smøre maskinen, så det hele kører. Nej, jeg ved ikke, hvad der sker med dem. Altså, jeg er ansat til at sørge for, at de kommer ned i systemet, og så... Altså, der er slet ikke gået nogen alarmer hos jer, mens de her penge, de bare fosser ud? Nej, ikke som sådan. Hvad med den røde lampe lige derovre? Den røde lampe? Nej, altså, den har lyst alle 3 år, jeg har været her. Så det... Michael, lampen der, det betyder bare, at maskinen virker, ikke? Skat er ellers løbende blevet advaret om, at deres kontrol med pengene ikke var tilstrækkelig. Jamen altså, vi modtager en del henvendelser fra borgere og fra andre offentlige instanser. En gang om ugen, der kommer vi ned i vores ris-ros-kasse. Men så, du ved, der er simpelthen en eller anden fejl med kommunikationssystemet, fordi det hele ender med sådan noget ulæseligt noget. Skats direktør indvilligede i at lade os se regnskabet. 12,3 millioner er vi nede. Milliarder, mener du? 12,3 milliarder er vi nede. Men altså, helt ærligt, i dagens Danmark, hvad kan du få for 12,3 milliarder? Du har faktisk næsten for 2 hele supersygehus. Ja, så vi håber, folk kan nøjes med at blive syge i stedet for at blive supersyge. P3.